Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit inde for min single let's play. Og i den her episode så skal vi have indrettet det her lille træhus heroppe i træet, som jeg står oppe i lige nu. Og vi har også nogle andre ting på dagsordenen. Blandt andet, hvis vi lige kan se herfra. Vi kan ikke se så meget, men I kan se der er en lille vandpyt der er dernede. Den skal vi have lavet om til en fin brønd, sådan så vi kan hente vand derfra. Så det skal nok blive rigtig pænt. Og så vil jeg gerne have lavet et kisterum. Altså ikke, nu prøver vi lige at gå ned til det. Men ikke sådan et som jeg allerede har. Fordi det jeg har lige nu, det synes jeg er lidt småt. Og kisterne de står ikke sådan, hvad kan man sige. Det er mere, der er mere ting på indretningen, end der er tænkt på at have det praktisk. Så i stedet for at det hele det skal være pænt og sådan noget her som i et hus, så vil jeg gerne have et rum. Der kun er til kister, og det skal stå på en fancy, eller ikke sådan fancy måde, men sådan halv fancy. Det giver ikke rigtig nogen mening, men det skal i hvert fald stå på sådan en rigtig, rigtig smart måde. Og det skal vi prøve at få gjort, og så må vi gøre det her herinde lidt pænere, sådan så det ikke er så mange kister der er. Der skal stadig være lidt kister, men ikke sådan at de står op ad væggene. Jeg synes det her det ser lidt grimt ud, og det er lidt, det ligner ikke rigtig et main kisterum, hvis man kan sige det sådan. Det ligner lidt et starterhus. Jeg fik næsten et chok der. Men det ligner mere sådan et starterhus. Det ligner ikke rigtigt et kisterum, hvis I kan forstå mig ret. Så vi skal lave sådan et kisterum. Og jeg har tænkt lidt på at begynde at lave noget herover i den her væg her. Så vi graver lidt ind. Lad mig lige se, hvor højt der er egentlig. Det har jeg ikke lige tjekket på. Og hvor langt, eller hvor dybt det er. Okay, det er fint nok højt. Øj, der er faktisk køer. Er der mere end en? Fordi så skal vi lige have fanget dem. Der er et får dernede også. Der er ikke nogen. Er der seriøst kun én ko? Jeg kan kun høre én ko. Ej, det kunne altså fedt, hvis der lige var en mere. Øj, der er en mere dernede. Yes, vi har to køer. Skal vi lige have fanget dem? Det vil jeg faktisk rigtig, rigtig gerne. Så vi har ikke nogen leads. Så vi må lige bruge noget weed, tænker jeg. Så det har vi også noget af, er jeg ret sikker på. For så kan vi nemlig få lavet en cow breeder. Sådan en kofarm noget, sådan så vi kan få en masse mad. Og hvad skal vi bruge? Vi skal bruge weed. Der var det. Super. Og så kan vi lige hurtigt lukke dem ind i sådan en indhegning. Så kan vi lige hurtigt lave en lille midlertidig indhegning. Og hvor skal vi ikke bruge noget plads? Vi behøver ikke rigtig noget plads lige her, tænker jeg. Så kan vi lige hurtigt lave sådan en. Vi skal også lige have brugt en. Så skal vi have sådan en dør. Nej, vent, det behøver vi faktisk ikke. Vi kan. Nu skal jeg tænke mig om. Det skal vi nok alligevel. Den kan stå der. Så kan vi. Hvordan er det man gør sådan? Nu prøver vi lige hurtigt at tage noget af det der og noget af det her. Er det så det her ud til siden? Ja. Skal vi lige få lavet nogle stykker? Sådan der. Og sådan der. Det var så forkert. Nu har vi så ekstra meget hegn. Det er super. Det kan vi også godt bruge. Det tager vi ikke ekstra for. Men nu har vi simpelthen en låge. Og vi har noget weed. Så nu er vi klar til at hente de her køer her. Og så efter vi har gjort det, så kan vi gå i gang med at breed dem. Så det er jo dejligt. Vi skal lige tage den der bagerst først, tænker jeg. Så den ikke løber rigtig langt væk. Den er allerede en lille smule væk herover. Der er også en gris her. Okay, kom. Ja, det var godt. Ja, så kom. Så kom. Hvad kan du? Okay. Nu skal den så ikke falde ned i nogle af de her dybe huller, der er nogle steder. Det var godt. Super. Ja, yeah, så kom du med mig. Vi har også en masse kakaobønner, som vi skal have taget. Dem kan vi også farme. Så vi laver cookies. Masser af cookies. Cookies, det er dejligt. Kommer du også lige med? Ja, det var godt. Så er vi to køer. Og mig. Og der er så nogen, der kunne lave en joke med det. Og sige, der er tre køer. Haha. Så, wow. Det er der mange steder rundt omkring på mappet, det der. Jeg synes, det er lidt mærkeligt. Oj. Ej. Hallo? Hallo? Kom med. Ja, det var godt. Kom så. Kan I ikke sagt bagud, vel? Bare lige herover. Bare lige ind i en indhegning, og så kan I være der resten af jeres liv. Lyder det ikke som en god plan, var? Det synes jeg, det gør. Jeg kan se, I er så glade, og I venter bare på at komme derover. Det er da dejligt. Nå. Jamen, lige nu,
sidder jeg og optager klokken 12 om eftermiddagen på en fredag. Og det er fordi, at vi har haft... Ej, hallo. Det er fordi, at vi har haft AT-projekt i mit gymnasium. Og det, som det her AT, halløj, så det går ud på, nu skal vi lige holde bryten, det er, at man blander to fag sammen, og i det her tilfælde var det mediefag og idræt. Den blander man sammen, og så skal man simpelthen lave en fremlæggelse og et produkt ud fra de to fag og et emne. Og vores emne, det var så, hvordan man laver en instruktionsvideo i, hvordan man hopper højt, og hvordan man formidler det til et, altså sådan, hvad det hedder, en gruppe, en målgruppe. Og vores målgruppe, det var simpelthen børnehaveklasser. Så vi har lavet en instruktionsvideo til, hvordan man hopper højt til børnehaveklasser på 2 minutter. Så det var super nice, og det var super hyggeligt. Og så fremlagde vi så i dag, og det var også super, det gik super godt. Og vi fik et 7-tal, så det er egentlig fint nok. Det er jeg meget tilfreds med. Det gik fint. Så jeg havde fri kl. 12, fordi fremlæggelserne, det var bare fremlæggelser hele dagen, og så var vi nogle af de første til at fremlægge. Så det er jo super dejligt. Og ja, derfor er jeg hjemme kl. 12. Og så kan jeg optage min single last play. Så det er jo super dejligt. Nu er vi kører. Nu skal vi have lavet en brønd. Men først så tænker jeg lige hurtigt, at vi skal sove på det. Så det gør vi lige. Jeg har nu bygget det her. Og jeg synes egentlig, at det ser... Umiddelbart så synes jeg egentlig, at det ser meget godt ud. Jeg kan meget godt lide det her design her. Der skal nok lige være nogle fakler indenfor. Sådan der. Super. Fordi vi har nemlig ikke rigtig noget... nogle af de her glowstone... Altså, vi har ikke noget glowstone endnu. Så i og med, at vi ikke har været i Nether. Så vi kan ikke rigtig lave redstone lamps. Og vi kan ikke lave glowstone lamps. Surprise. Så vi kan ikke rigtig have noget andet lys end bare fakler. Så det må vi lige hurtigt leve med. Men jeg synes faktisk, at den ser okay ud. Jeg kan meget godt lide den her brønd her. Og jeg synes, den står et fint sted. Det er et okay sted egentlig. Så man lige løber forbi. Det er jo lige ved vores starterhus her. Det her, det er det sted, vi starter op, og det er også, altså vi bliver jo selvfølgelig her i området, men vi kommer jo ikke til at have vores main ting her. Altså det her, det er jo bare starterhuset, vi skal jo have vores ressourcer og så videre inde i et lille huleværk herinde, med alle vores kister. Men nu kan jeg se, nu bliver det nat igen, så nu sover vi lige endnu en gang. Men jeg kan meget godt lide det her design her, og det lyser op, og vi burde faktisk også lige hurtigt lave noget lys op til køerne. Og hey, har I det godt herop? Hvad? Ja, det var godt. Skal vi lige se, om de kan blive fodret igen? Det kan de. Nej. Ej, hyggeligt. Så har de 2 børn. Det er bare kernefamilien. Right here. Nå, well, vi går ind og sover igen. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så kan vi gå i gang med det her kisterum herovre, tænker jeg. Så vi går til køjs. Og så... Så må vi se på det der projekt lige om lidt. Som sagt, så skal vi jo til at have bygget det her kisterum her. Men jeg vil gerne have bygget det ud af noget clay blandt andet. Noget clay og noget træ. Så hvor finder vi clay i den her verden, spørger I nok. Jo, fordi der er en verdensdel på det her map her. Hvor at der er sådan noget her sand. De her, sådan noget savanna, ikke savanna, hvad er det hedder? Ligesom der er, hvad er det de hedder inde i, det hedder Mesa Biome. Sådan et Mesa Biome er der bare i gigantisk størrelse, hvis vi bare drager mod nord. Og så skal vi over, et stort hav. Så vi skal ud og sejle, så jeg henter lige hurtigt nogle både, for at være på den sikre side. Hvor er det vi gemmer vores både? Okay, jeg tror bare jeg laver nogen, jeg tror ikke vi har nogen. Vi kan lige lave 3-4 stykker eller sådan noget. Kan vi lave 6 både, det er fint. Super. Fordi så kan vi nemlig gå over og hente det her. Så jeg har en skål, den er fuld durability næsten. Så har jeg min pickaxe, fuld durability. Så burde jeg lige hurtigt have lavet diamond svær egentlig, for lige at kunne beskytte mig optimalt. Så vi laver lige hurtigt diamond svær. Det gør vi sådan her. Slam. Og så kan vi egentlig bare smide det her ind til det andet herinde. Super. Super duper. Så vi har egentlig mad, vi har både, vi har armor. Vi har uhyggelige lyde, så jeg tænker egentlig, at vi drager ud mod... okay, der er også en god deroppe. Vi drager ud mod nord, og så kommer vi til havet, og så må vi lige se, hvad vi så gør der. Om det er den rigtige vej, og så videre.
Så ja, det er planen. Okay, jeg tror, at det er vandet, vi kan se herude. Det er jeg ret sikker på. Og så er der også lige en anden ting, jeg gerne lige hurtigt vil sige. Med hensyn til det her map her, så har jeg jo sagt før, at det er et map, der er 8.000 gange 8.000 blocks. Og så spørger jeg sikkert, nå, men stopper verden så bare efter der er 8.000, eller efter de 8.000, de er ved at være forbi. Og der må jeg så sige, at nej, det gør det ikke. Der over på den anden side, der er der så bare normalt vand, eller normalt normal verden, normal Minecraft, der genererer det. Så så hvis det er, at vi pludselig bliver træt af det her, så kan vi altså altid bare lige sejle over på den anden side og så bosætte os derover af, og så så har jeg det mega hyggeligt. så ja, det kan man altid. Men det er bare lige midten her. I kan se, vi er faktisk ude ved 6.700, så 1.300 blocks mere den der vej, og bum, vi er ude af mappet. Så det er egentlig ikke det største problem, hvis vi bliver træt af det, til jer, som måske ikke er så vilde med det her. Men jeg kan meget godt lide det. Jeg kan rigtig godt lide det her map her. Og jeg synes bestemt, at det er interessant at prøve at starte en single player op i det her map her. Det tror jeg, eller det ved jeg, eller det synes jeg, er rigtig interessant. Nu er der en masse blæksprutter her. Vi vil nødig synke allerede. Sådan der. Men der er altså sådan 2.000 blocks foran os, som vi skal sejle, før vi kommer over til det sted, vi gerne vil være. Så jeg tror lige, vi laver et klip, så vender jeg tilbage lige om lidt, når vi er derovre. Nu kom jeg til lige at sejle den forkerte vej. Vi kom til at sejle ud mod den her kant her, og i stedet for at sejle mod nord. Så nu kan I faktisk lige se, hvordan det ser ud. Jeg tænker lige hurtigt, at vi kan prøve at hoppe ud af båden faktisk. Så, nej, jo, sådan der, super duper. Det her, det er nemlig, der er sådan nogle her is-ting her, når verden den slutter. Og I kan se hernede på bunden af havet, der er her der er det der er bygget, og her der er det normale map. Så, ja, yeah. Det skifter sådan. Og så herover der er normale øer og så videre. Så hvis man gerne vil over og bo der på et tidspunkt, så kan vi altid gøre det. Men nu tænker jeg altså, at vi skal over til det her, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne have noget clay. Så det sejler vi altså over til nu. Jeg tror, det er land, der er derovre. Det tror jeg, det er der. Uha. Ja, det er det da. Og vi kan se, er det ikke... Det ligner altså en mesa, det her. Lad os lige sejle ind her. Uden at smadre den. Vi vil også gerne hjem igen. Kom. Åh, nej. Jo, godt. Super. Haps, den tager vi lige hurtigt med. Hvor mange både er det, vi har? Vi har... 1, 2, 3, 4, 5. Super duper. Vi kan faktisk lige gemme dem heroppe. Det er jo ikke, fordi vi behøver at have dem alle sammen på os. Vi kan bare have en nede i hotbaren. Det er super. Og så lad os lige prøve at se, om vi kan finde der, hvor der er clay. Fordi her, lige her, hvor vi kommer i land, der skulle meget gerne bare være desert. Altså bare sand. Så vi skal videre den her vej. Og så regner jeg med, at der kommer de her, det her store mesa noget. Jeg ved ikke, om I kan huske min serie, der hed Minecraft Historietid. Hvis I nogensinde har set den... Det var en meget, meget kort serie, og grund til, at den ikke blev til særlig meget, det var simpelthen fordi, at den tog rigtig lang tid at lave hver episode, så det var lidt ærgerligt. Men hvorfor er der guld her? Har der... Wow. Okay. Skal vi lige tage det her? Det vil jeg faktisk meget gerne have. Det er meget interessant, der er guld her faktisk. Kan vi komme til det, uden det falder ned? Det bliver faktisk meget problematisk. Der er faktisk noget klæ her. Lækkert. Okay. Jeg vil gerne lige have det hele. Der er sikkert masser af det her. Men så ved vi da, at så kan man også farme guld herover i det her biome her. Nu bliver det nat, gør det ikke? Jo. Og der er meget guld faktisk. Interessant. Meget interessant. Nå, vi skal videre den her vej. Hvad er det, vi kommer til nu? Er det bare det samme? Det er i hvert fald nat, kan vi... Ja, nu begynder zombierne også at komme. Nej. Ja. Jamen, der er mange af de her... Hvad er det, man kan kalde dem overhovedet? Med guld i. Der er også iron her. Det er bare ores, der bare er samlet op. Ja. Hvor langt er det egentlig, vi skal? Det ved jeg ikke. Men det må vel næsten være her. Det er i hvert fald den her vej. Så vi prøver bare at løbe den her vej, indtil vi rammer det sted, som vi gerne vil hen i hvert fald.
Hvad i alverden er det her? Altså, nu ved jeg godt, der står to creeper her. Åh, nej, det var ikke meningen. Sådan der. Er det... Åh, det er sådan et, ligesom i sådan noget, dinosaur noget. Det er sådan et skelet, der bare er ligget her. Åh, nej, hvor cool. Og det er det der, de der blocks der, hvad er det? Det er chisel quartz blocks. Skal vi lige tage dem med? De er da ret pæne. Vi skal bare lige passe på ikke at dø, mens vi hugger dem. Ej, hvor cool, så er der bare sådan et skelet her. Øj. Nu kommer der en zombie. Du skal ikke stjæle mine blocks, Hvad det er så mærkeligt ud. Nå, okay. Whatever. Jeg flyver bare igennem mappet, så det er også helt fint med mig. Okay. Well, jeg tænker lige hurtigt, at vi tager noget af det her, og så kan vi hurtigt drage videre. Medmindre vi dør af alle de her zombier. Prøv at se, de flyver igennem de her blocks her. Det er mærkeligt. Flyver du også igennem? Nej. Nå, vi tager lige dem her, og så løber vi hurtigt videre. Det er planen. Jeg ved ikke, om jeg har fundet endnu et, men jeg orker altså ikke at tage flere. Hvad er det her? Det er endnu et, er det ikke? Jo, det er også nogle tirsel, nogen. Det er også bare et skelet, der bare har ligget her. Okay, men jeg vil gerne over til, til det andet der. Det så meget interessant ud på kortet i hvert fald. Der håber jeg snart, vi er. Hvad er det her? Det er i hvert fald to zombier, men er det bare græs det her? Okay. Interessant. Meget interessant. Der er også et skelet ting deroppe. Okay, og det der, der er godt nok mange faktisk. Der er rigtig mange. De er over det hele her. Wow. Okay, måske kommer vi over til noget, der ligner det, som vi skal over til nu. Der kommer i hvert fald bjerge her. Det tegner godt. Det tegner rigtig godt. Vi begynder at komme ud til noget sand. Noget normalt sand. Og der er røde bloks her. Hvorfor er der røde bloks? Nå, vi kom herover. Det er her, hvor der er clay. Det var her, vi skulle hen. Ej, hvor nice. Så fandt vi alligevel herhen. Jeg vil lige hurtigt... Halløj. Giv mig lige en Ender Pearl. Ja, tak. Ej, hvor dejligt. Så kan vi snart komme til end også. Er det nu også helt ufarligt, det her? Gå lige med dig. Så. Sådan. Der er lang vej ned. Der ser heller ikke ud til at være noget nede i bunden. Men det må være... Det har den clay, det her, ikke også? Det her. Jo, det har den clay. Så alt det her brune her... der er masser. Vi skal bare farme. Vi skal have sådan... Hele vores inventory fyldt, inden vi tager tilbage. Så det får jeg lige hurtigt ordnet. Og så... så vender jeg tilbage lige om lidt, hvor vi har fået gjort det. Hele den her bjergside her, den er bare wrecked. Fuldstændig. Prøv lige at se, men der var stone... Jeg har gravet helt ind til stenene af det, jeg skulle bruge. Vi har fået både brunt, vi har fået noget af det hvide, og så har vi også fået noget af det røde her, som I kan se her. Så vi har, som sagt, brunt, rød, hvid, og så har vi noget af det her quartz med os, vi har noget red sand, og vi har en enderpearl, vi har noget guld med os. Så det er simpelthen turen herover. Vi fik brugt en hel diamond pickaxe, som I kan se, vi har kun 72 durability tilbage af den her. Så Det var da noget af en tur, vi har været på. Ingen andre på. Men vi fik noget XP. Det er også fint nok. Men vi skal til at tilbage, så der er en lang vej tilbage. Så jeg tænker bare, at vi kommer tilbage til vores ø. Og så må vi lige se, hvad vi så får lavet den her episode også. Så er vi kommet hjem alle sammen. Og vi kan lige starte med at fyre det her guld herinde i. Så vi har fået en enderpearl, den kan komme derop. Både når de ryger herinde, tænker jeg. Nej, den der. Sådan. Og så, hvad med sandet? Det ryger derind, sammen med de her quartz, eller så. Så ja. Nu tænker jeg faktisk, at vi skal ud og have bygget det her testroom her. Vi skal lige have noget træ med. Sådan der. Det tror jeg er fint. Og så kan vi egentlig gå i gang. Så jeg starter lige så stille. Jeg starter lige så stille ud, og så må vi lige se, hvordan det kommer til at se ud. Sådan der, folkens. Se lige det her testroom her. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og jeg kan rigtig, rigtig godt lide farverne i hvert fald, fordi i min texture pack, der har jeg lavet farverne om på clay, sådan så de er mere sådan neon farver.
Jeg kan i hvert fald rigtig, rigtig godt lide det, og midlertidigt har vi de her fakler herinde som lys. Jeg vil gerne have noget, nogle glowstone, redstone lamper i stedet for. Jeg tror redstone lamper, det vil være bedst. Men så er der simpelthen sådan fakler alle de steder, hvor der skal være lamper i hvert fald. Så ja, det er i hvert fald sådan her, jeg tænker, det kommer til at se ud. Og der er masser af kister. Og så hvis jeg nu bliver lidt forvirret over nogle af tingene, så kan jeg vel altid putte, hvad det hedder, sådan item frames eller skilte eller sådan noget på, sådan så jeg ved, hvad der er i hver kiste. Så det tænker jeg er slutningen på den her episode. Og hvis I undrer lidt over, at det er lidt åbent, og I tænker sådan om natten, at der så kommer creepers, mens jeg står herinde og springer det i luften. Vi skal forresten have sat nogle crafting tables rundt omkring, tænker jeg. Men det må vi lige hurtigt have fundet ud af, hvor de kan være hen. De kunne måske eventuelt være heroppe i loftet. Ej, det ville ikke se så godt ud til mig. Det må vi lige finde ud af. Men ja, så hvis I tænker med hensyn til creepers og så videre, så har jeg altså lyst det op i hele området, sådan så at der er fakler over det hele. Så ja, nu kan I ikke se det så meget, i og med at det er dag, men I kan vel godt ane faklerne her rundt omkring. Så det er i hvert fald lyst op i hele området, også herover af. Der er fakler over det hele, hele vejen derop til. Så gider jeg ikke derop. Og der er rigtig, rigtig mange, der har sagt i min video, eller ikke min video, selvfølgelig ikke, men nede i kommentaren af min video, at jeg skal prøve at gå op på toppen af den her vulkan her. Og jeg sidder bare og tænker, hvad er det, I vil se derop, fordi det er ikke en vulkan. Det er altså bare et bjerg. Og op på toppen af bjerget, der er altså bare mere af det her, de her træer, eller flere af de her træer havde det. Og vi kan godt lige prøve at løbe op, hvis det er, I gerne vil se det. Hvis I er så interesseret i det. Men ikke fordi der ikke er vulkaner nogen steder. Det er der. Jeg har set nogle vulkaner rundt omkring. Men det her, det er altså ikke en vulkan. Vi bor altså ikke op af en vulkan. Det er bare et bjerg, der er her. Som I kan se her. Og så er der flere træer heroppe på den anden side. Så ja. Det var måske lidt en skuffelse for nogle af jer. Men det er altså ikke en vulkan her. Vi kan godt lige prøve at løbe over til en vulkan. Skal vi lige gøre det, inden vi afslutter episoden? Det synes jeg lige, vi skal. Så vi finder lige hurtigt en vulkan, og så er jeg tilbage lige om lidt. Jeg tror, at det er vulkanen, jeg har spottet herude. Nu får jeg frame drops. Nej. Nå, men det er i hvert fald herude, hvor vulkanen den er, som I kan se. Her der har vi vulkanen. Det var alligevel lidt stykke væk, faktisk. End jeg lige troede. Men vulkanen er her. Vi kan lige prøve at kravle op på den. Jeg tror, der er lava nedeni. Eller nede i. Så ja, okay, der er faktisk ret lang vej op. Jeg klipper lige hurtigt, til vi er deroppe på toppen. Vi er ved at være heroppe. Super. Hør. Se, I kan høre lavaen. Her der har vi vulkanen. Nøj, hva? Det er vel nok en fin vulkan. Så står vi heroppe. Kan vide, hvor dybt der egentlig er. Det kunne være ret interessant at vide, om det går sådan hele vejen ned med lava, eller om det bare lige er toppen af det, eller hvad det er. Det kunne faktisk være ret interessant. Skal vi ikke lige prøve at finde ud af det? Det vil jeg rigtig gerne. Så hvis vi nu graver ind lige her. Nu må vi lige se. Nu bliver det også nat. Men hvis der er lava hele vejen ned. Damn, der er meget lava så. Vi skal lige have det her nogle blokke klar til at blokere det så. Hvis der er lava herinde. Medmindre man kan grave direkte igennem. Okay, jeg tror ikke der er lava herinde. Det tror jeg ikke. Men jeg tænker, at vi løber tilbage til hytten, og så får vi afsluttet den her episode. Så det gør vi lige hurtigt. Så vi ses derhjemme. Nej, jeg tør ikke at hoppe. Ej, okay. Vi må kravle ned stille. Der er fandme langt ned. Damn, Daniel. Vi er nu kommet hjem igen. Det er da dejligt. Og vi har faktisk fået en del af det her, som I kan se her. Der har vi fået en del. Og vores clay, det tænker jeg, det lægger vi herind. Hvis vi lige hurtigt kan have lidt sortering i det. Det kunne faktisk være dejligt nok. Vi gør sådan her. Sådan der. Super. Super duper. Og jord ryger herop. Og det her, det har jeg ikke rigtig fundet sted til. Det kan ligge der. Super. Det her, det er jo som sagt bare midlertidigt. Jeg har faktisk lagt det herind. Så må vi hellere lige. Så må vi lige fyre den der. Super. Sådan der. Så er det random blocks. Random items. Så ja, jeg tænker, at vi skal afslutte med, at vi skal lige
Jo, vent, vi kan lige se alt det her med, at det er lyst op, det hele. Der kan I se det. Det hele er lyst op. Det er dejligt. Ja, ja. Øj, dem skal vi lige have breedet, inden vi stopper episoden. Dem skal vi lige have breedet. Kom her, små køer. Små køer. Det er da også hyggeligt, hva'? Så, så kommer der to børn. Ding, ding. Hvor er den anden? Hallo? Har I spist den, eller hvad? Hvor den er her? Okay. Det er godt. Nå, men ja, som sagt, så er episoden ved at være slut. Og jeg håber, at I har nydt episoden. Hvis I har, så er et like altid værdsat. Og så husk, hvis I disliker, så husk at skrive ned i kommentaren, hvad grunden til, hvad det var. Det vil i hvert fald hjælpe mig rigtig meget. Men jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Det har været super hyggeligt at lave den her episode. Vi har fået noget af en hel masse. Så ja, jeg håber også, at I har nydt den. Vi ses en anden gang. Hej hej!